sidder og laver morgenmad klar? Jo. Gør du ikke mere mælk? Nej, men kan jeg gå ned og købe noget til nu? Hvad skal vi så have spist nu? Bare tage en yoghurt. Okay, så gør det. Hvad skal du så i dag? Jeg havde bare aftalt, at vi skulle være sammen med Sissel og Lars. Har I en aftale, eller hvordan? Ja, de skulle komme herover, så vi kunne nyde det gode vejr. Okay. Ja, så kan I bare sidde udenfor. Præcis, det er også det, vi havde planer om, at sidde ved poolen og så bare nyde det gode vejr. Ja. Skulle det have noget? Tak for mig. Jeg tror, jeg går ind og gør mig klar nu, okay? Okay, selv tak. Vi ses. Skal jeg have det med rød på bordet? Nej, det behøver ikke. Jeg skal nok tage mig af det. Gonchi, finder du ikke også lidt glattehjerne frem, så tager jeg min ørering. Jeg lægger det lidt hernede. Tak. Til kun 149 kroner per måned, inklusive overført tid. Og Telmore Musik med 20 millioner musik. Så du kan koncentrere dig om noget andet. Express Hydration Prime. Hvad bliver det gode vejr? Ej. Laura, hvor er du hen? Jeg er ude at løbe. Ja, men det bliver ikke til noget i dag. Hvorfor? Fordi jeg har en lortedag i dag. Alt går galt, og det regner også nu, så vi bliver ikke til noget i dag. Jeg vil så med Sissel, mand. Du må selv sige det til hende. Nej, vent lige. Farvel. Hvad sker der? Hvad?